ude i bad. Ja, selvfølgelig gør jeg det. 2 minutter, 3 minutter. Og hvad så? Så skuer jeg mig med en badebørste. Jeg har klædt mit hår kort, så der ikke skal alt det skidt i. Så bliver det ikke så hurtigt beskidt. Okay, jeg behøver ikke bade så længe. Tænker jeg på min livet. Nå ja, det er også vigtigt. Mest min penge på nu. Okay, hvad har du været bad? Ja, selvfølgelig. Jeg synes lige ikke, jeg var. Jeg stod 3 meter fra en duetælle med stoppested, så jeg gik lige hjem, og jeg bad en gang til, mand. Okay, hvad brugte du? Og jeg har været inde og tømme en body shop og en Origins, og så var han, nej, så jeg skal også i svømmehallen bagefter, men det er fordi, der er sådan noget sauna gus, jo. Kommer ham der også, du? Det er jo lige meget, altså, hvorfor glor han sådan? Han dufter altså rigtig meget af en vildt lækker parfume. Drop det, han er til mænd for fanden, altså fyre. I, altså, du går i bad. Det er det, jeg siger. Få relationer. Koldt vand. Skuresvampe. Så går man ikke galt i byen. I, altså, jeg føler mig krænket, når du taler sådan til mig. Jeg går lige hjem og finder noget mere parfume. Hvor varmt bordet bliver. Jeg synes ikke, vandet er varmt nok. Nå, jeg synes, det var meget varmt. Jeg følte, at man skal beskyldes eller alt andet. Hold da op, mand. Du er bare misundelig. Ej, Liv. Stikker det ikke lidt af for dig nu? Jo, undskyld.